Her ser vi min bygning. Det er facaden, hvor den lille indgang er. Helt nede i bunden. Og så siden af bygningen. Den går ud i 2 spidser, og der er et hulrum ind. Og her går den ud over siderne. På den anden side, hvor der igen er et hak ind i bygningen. Det er en let bygningskonstruktion, da den ikke står som en tung klods, men er formet. Konstruktionen er asymmetrisk. Jeg vil sige, at den er en lukket konstruktion, da der kun er en meget lille indgang og ingen vinduer. Jeg tænker, at bygningen skal opføres i træ, ingen maling eller noget, så det bliver en dæmpet bygning uden udsmykning. Træet skal give en effekt af det naturlige. Facaden ved indgangen er meget stor i forhold til døren. Det skal give en følelse af, at man bliver overvældet, at man egentlig bare er en lille bitte del af denne verden. Jeg tænker, at det skal være et operahus. Der er en dør og ingen vinduer. Det store rum vil således være et mørkt, meget svagt belyst rum, så det er musikken, der sætter tankerne og følelserne i gang. Bygningen skal stå på en platform ude på vandet, da facaden minder mig om et sejl på et skib, og derfor tænker jeg, at bygningen ville tage sig godt ud på vandet. Gerne tæt ved noget skov, da den jo skal opføres i træ, så bygningen kommer til at være helt naturlig.